Vi vil gerne vise, hvordan man kan bruge en syskrue til at for eksempel lægge sit uldtøj op. Og syskruen, den er stoppet med uld, og den kan også godt være stoppet med hår. Men her har vi brugt kartet uld. Og den syskrue, vi har her, den er lavet efter en syskrue fra slutningen af 1700-tallet og starten af 1800. Og de har altså været brugt til de tunge uldstoffer, men kan også godt bruges til broderi. Og den er faktisk rigtig god, fordi det virker som en ekstra hånd, når man sidder og syr. Og det giver mere jævne sting. Og det er ligesom bedre at overskue sit sytøj, når man sidder med den her. Og den måde, vi lægger op på her, det er som man lægger for eksempel folkedragter op, altså dragter fra 1700-1800-tallet, og lægger det op i uldtøj. Men spidsen af nålen kommer lige ned og rører ved fingeren, der er nede under uldstoffet. Og så er det selvfølgelig her en ufarvet hørtråd. Hvis man sidder med sit uldtøj i hånden, når man sidder, så har man for det meste kun mellem 5 og 10 cm inde i hånden. Og man kan godt få en lidt mere krøllet sytøj på den måde. Men her der er mulighed for både at holde til at sy de større ting, men også det giver en mere jævn søm. Så det er kun at anbefale, at man prøver at bruge sådan en syskrue, vende sig til at bruge den. Og det kan være, at hvis du tager sytøjet af, så kan man lige se syskruen igen. Og den bliver sat på bordet med en skrue,